đến thăm em. Skal vi lige have flyveøsters? Det tænker jeg, vi skal. Og fordi det er formentlig sidste gang, vi kan få noget, vi kender ja. I den næste uge. Ja, det siger jo alt om destinationen, og østers, det er det sikreste, du kan spise. Det bliver sgu lige sådan 6 stykker, ikke? Det er 6 østers. 6 til... Lad være med at sige til far. Du er sgu lige til det. 6 til dig og mig. Nej, ja, til dig ja. Og mig. Jeg tænker, det er genialt, at når nu Kina er det store produktionsland, det er det stadig, at vi lige får produceret noget derude, simpelthen. Det er jo en realistisk grund til at tage til Kina. Jamen, der er ikke folk, der tager til Kina, medmindre de skal have produceret noget, eller starte et eller andet, eller sælge trusindlæg, eller hvad de nu kan finde på, for at få en dadel ud af dem. Det virker altid lidt lyssky, når nogen siger, jamen, jeg er lige i Kina for at starte noget business op. Det er der, jeg stopper med at stole på folk. Så kan vi jo eventuelt lige tage pulsen på, hvad Kina er for en størrelse, ikke? Fordi nu har vi hørt på det der med, at kineserne kommer længe nok. Nu må vi lige tage ned og lure. Ni hao, wo shi Peter. Ni hao. 我是 Aspen. Warmer lay down 中国. 中国可以办. Det gik sgu da meget nemt. Skal vi lige teste vandet? Ni hao? Ja. Du sidder der. Det er højt humør. Hørte du, hvordan den landede lige face på ham? Ja, ja. Ni hao. Og han gav lige... Men det er ligesom alle andre sprog. Du skal bare minde det nok, så glider den. Vi svæver over jorden lige nu. Kæft, hvis vi kører galt lige nu. Vi kører altså lige 280 i timen. Ja, det kører meget stærkt i forhold til et S-tog, det her. Hold da op, hva'? Der er kilometer til dig deroppe. Hold op, vi kører 300 km i timen. Fuck mit liv, mand. Okay, humør på Kina. Kæft, vi må bare sige, de kommer. Det går de godt. De har ekstremt meget fart på. Så kan man pludselig godt forstå, at de ikke er imponeret over den der metroring, vi har bygget derhjemme. Det er der ikke rigtig nogen, der er. Så er vi bare her. Var det det? Det var det. Nu har vi kørt det. Der tog også 3 kvarter i taxa, dengang vi var over sidst. Vi er fandme A+ herfra. Skal vi have her, eller? Yes. Der er kun én station. Det var smooth. Okay, jeg har måske lidt undervurderet varmen. Den er varm. Ja. Hvem der dog bare havde pakket et par shorts her? Skal vi med mere tog? Det skal vi. Du skal bare vide, at jeg kører ikke med farven lilla, når det kommer tilbage. Hold kæft. Jeg tror, du godt kan komme til at smage på en lilla her. Afsted med os. Det er noget smil på. Smil på drengen, ikke? Wow. Har lugter skrækkeligt. Den der scooter er så sindssyg. Hvorfor skal han have så meget skridtplads? Altså, hvad fanden skal han have der? Døde dyr, måske. Så skal vi ned og fange toren mod Shuangxian. Man kan jo lære meget om folkefærd ved at betragte deres situationsfornemmelse og respekt i offentlig transport. Altså, der står en kineser og tager billeder af os lige nu. Nu er han færdig. Lige bag os. Ja, perfekt. Så vi må gerne filme. Nu kan jeg jo ikke slippe den her, uden han får den i hovedet. Det er jo en super bøvlet situation, jeg har bragt mig selv. Kan du trække lidt til siden? Skal jeg bare los? Han sidder godt fast. Skal jeg lægge den ned lige så blidt, uden han bemærker det? Nej, det hader jeg sådan noget her. Derfor er jeg aldrig offentlig transport. Så. Hvor er det bare en ørering, der hang? Han opdagede det. Det gjorde han det? Hvad kan jeg gøre? Hallo. Altså, hvad er det med den der tjern? Han krænker min intimsfære med 1000 km i timen som straf nu. Gud, kæmpe næs i øvrigt. Jeg troede, jeg ville være sådan forholdsvis høj herovre. Nej, de skulle... Der er kæmpe. De er større, end man går og tror. Det er kun økonomien, der er skudt i vejret herovre. Jeg synes klart, de er større, end man tror. Og de bare receptudskrevet 2,4 milliarder styks væksthormon til hele befolkningen. Jamen, det er fordi, de bare begyndte at spise bedre. Er vi ved at være der? Er det i sådan en ting? Nå, så. Ambassadøren får lov at komme igennem. Arh, det... Hallo. Nu har vi problemet, ikke? Altså, en rigtig limbo. Det var hele turen værd. As you were. Uanset hvad jeg så skal spise for at overleve. Det var magisk. Nu finder jeg lige udgangen. Ja, det gør du. Kæft, det er et skvat. Altså, han er den danske
ham fra Fars Fede Ferie, Clark Griswold. Det vil jeg gerne sige, Esben. Det er altså en historisk blød landing, det her. Esben, lad os lige starte her. Er temperaturen faldet 30-40 grader, siden vi gik ind på hotellet? Siden du formaster dig til at have både kvaster på skoene og blæser på? Nej, jeg tænker dress to impress. Ja, og fordi, det er det, du kan. Fordi vi to, vi skal til fin middag. Jeg ved faktisk ikke, hvor fin den er, men vi skal til business middag. Vi skal møde nogen. Dansk mand, som er herude for at lave business, han har fundet ud af at hælde cocktails på flasker, sælge det til hoteller, eller det her, vi sidder i. Og forhåbentlig for ham, for os alle sammen og for Danmark, tjener altså boksøn herude i Kina. Jeg tænker, det er lidt af drivkraften bag at være herude. Det håber jeg fandme. Pæn god dag. Hej, hej. Hej. Ja. Esben. Ja, hej. Peter. Hej. Så, undskyld. Det forstår jeg ikke, du gør det der. Hvad forstår du ikke, jeg gør? Træder ud for at stoppe hende. Jamen, det er for, hun kunne ligesom komme for tre passage. Skal vi flytte os, så vi ikke står lige midt i rotunden, så ikke kommer tror, en tur til? Tror jeg, du skal i hvert fald. Hey, Sofo. Bare den ikke er kongt her og grøn i sig. Mm. Altså, det lyder jo fedt på sin egen. Jeg tror, man skal lige vente, så det er ikke mærkeligt. Det lyder vanvittigt, når en, altså, når en hvid mand taler kinesisk. Peter, prøv at se, jeg har vores visitkort her. Nej. Og det er guld og sort, fordi jeg tænkte, det ser sådan lidt eksplosivt ud. Men altså, der står egentlig bare her, at du gør det egentlig meget godt i Kina. Og så står der faktisk ikke så meget andet. Det er jo perfekt. Det er helt ideelt. Og så på den anden side, der skulle der gerne stå, at Peter, han er CEO for et firma. Så skal du lige fortælle os, hvad det er for et firma. Nej, det er noget med noget gris. Jeg vil helst ikke. Vildsvin? Ja, det kan godt være. Men det er mit firma, der hedder Vildsvin. Det hedder Peter. Den er god nok. Nå, okay. Hvis du nu skulle vurdere det der udefra. Er det så en mand, der er flydende i mandarin, eller har han bare lige smidt det igennem Google Translate for at gøre mig en tjeneste? Nej, men altså, sproget er bygget på den måde, at det er egentlig bare oversat den måde. Hvis du kender for eksempel en sådan en vildmand eller en for gammel, så vil du, jamen, så kan du se, om det er vild, og så kan du så også se det gris. Og det er sådan mange ting, der er sat sammen. Så der står vild gris, jo bedre du bliver til kinesisk, jo bedre du bliver til kinesisk, så kan du så gætte dig frem til det, fordi der står, jamen, okay, der står så et tegn og et tegn, hvis du sætter dem sammen, så betyder det nok det. Det lyder dumt, men så er det faktisk det, at det betyder. Så de skulle efter sigende gå ret meget op i overtro mange kinesere. Mm. Er der sådan do's and don'ts i forhold til, hvad man må og ikke må? Der er sikkert mange ting, som jeg kunne sige, men jeg vil hellere egentlig bare sætte jer afsted derinde og se, hvad der sker. Dejligt. Så kan jeg også få lidt underholdning. Ja, så kan det gå alle veje. Har du været før? Ikke på den her restaurant. Nej. Cheers. Det er sådan skørt ved at gå ud og spise i et mall. Det gør vi ikke rigtigt derhjemme. Meget amerikansk. Jeg skal have det hele. Den lyder god. Jeg var faktisk... Mine tænder løber i vand. Jeg må købe den her. Far. Hej, guys. Hej. Peter. Nice to meet you. Hej. Peter. Hvor vil du helst have siddende? Så langt væk fra problemer. Nej, nej. Det er okay. Og så har jeg en lille dame her i bagkanten. Esben, jeg har aldrig læst så fede titler på mad før. Jeg har ikke lyst til at spise noget af det, men det lyder sindssygt. Du kan få et 1000 år gammelt æg med ung ingefær. Det er det 1000 år gamle æg. Du er altså sød. Yeah, I think we should try to. This is, I'm really far away from home right now. It's like, this is... We've been in China for like 7 hours. Sorry if I look like a complete fool, but I'm not used to eating with chopsticks. It's wonderful. Get it down. Seriously? Mm? You like it? Yeah. Wow. What does it taste like? Try it and find out. I'll try and find out. And what does instead it taste of like? Pussying around. It stays a long time in the mouth, though. That's perfect. I'm gonna have a little. It needs. Maybe I just need a little bit salt.
hates his salt. Oh, that's totally... I make my eggs a completely different way. Who that? Wow. It needs a bit of beer. It's a good first. No, I'm sorry. It's really interesting because we don't have this in Denmark. Usually I don't even drink alcohol, but this calls for a beer. That's Ganbei. Ganbei. Alexander snakker i business. Mm. Ja. Hvad er det? Det har vi gjort sådan en on-off. Nå, perfekt. Jamen, det var det, jeg skulle lige vide, sådan, om man kører sådan, nu hygger vi, nu snakker vi forretning. Ja, det er lidt forskelligt. Så spørger man lige ind til noget her, og så sidder jeg og tænker over det, og så snakker igen. Det lidt går ud på, det er, at vi vil helst ikke, nu hvor vi skal sælge til en masse hoteller, sådan 5-stjerne hoteller osv., så gider vi ikke at sælge det samme produkt nede i 7-Eleven. Nej. Fordi det ødelægger lidt salgspitchet, at kunden kan gå derned. Så find noget, der er, lave noget, der er lidt billigere, og lave et andet brand til det. Til dem? Ja. Det har fuldstændig slået bunden ud af mig, det der. Det var sindssygt. Ja, jeg har godt mærket, du var lidt rystet. Jeg er som Muhammad Ali i anden runde mod George Foreman. Jeg kigger mine skaber direkte ind i øjnene lige nu. Nå, Esben. Ja, vi nærmer os, ikke? Jeg er kommet for at danse. Ja, lige en du. Jeg er lige en fuglefod til far. Den tager nok. Alle steder, du hiver farkortet. Det, jeg synes, der er rigtig svært ved den her kylling, det er, at den er iskold. Hvad bruger du pindene til? Prøv lidt at dissekere. Det er ikke umiddelbart lige mig. Er det okay, hvis man ikke spiser sin kyllingefod op? Ja, det er fint. Det er næsten sikker på, at jeg ikke kommer til. Peter, vi skal til hjem. Thank you so much for having us. Thank you so much for letting us try your interesting Cantonese kitchen. You gave us duck/dragon egg. We'll give you a hoptimist and some butter cookies. So Adrian, thank you so much for having us. Alexander as well. Thank you. You'll have to share. But thank you so much. I hope we didn't break any rules or anything. No, at all. Say whatever you want. Do whatever you want. We're happy. Thank you. Thank you. Thank you. Alexander. Tak fordi vi måtte komme med. Ja. Det var virkelig hyggeligt at få et indblik. Selvfølgelig. Jeg prøvede virkelig at tage det i strækdarm, det med maden, men ægget der, det var lidt skridt for langt. Det var ærgerligt, det var starten. Det var en sort pist på første dag. Ja, det er hårdt. Det er hårdt. Men prøv at tusind tak, fordi vi var med. Det var fedt. Esben, business middag vel overstået. Nu er det tid til business. Hvor skal vi hen? Vi skal til... Det er produktionsbyen fra himlen. Det er der, man laver alt julepynt i verden. Stort set. De producerer ca. 60% af alt julepynt. Jeg er jo en hund for jul. Til hele verden. Og jeg er bare også en julehund. Jeg har skrevet til en kammerat, der hedder Jack. Han er sådan en, hvis man kommer fra Europa og skal producere julepynt, så er det ham, man snakker med. Så han er manden. Så skal vi jo have... Så han er manden, man skal snakke med. Det vil jo fylde lommerne med girlander og krammerhuse og havenisser og alt det der. Det er desværre ikke sådan, det fungerer. Altså, så skal du købe 10.000 havenæsser og 10.000 krammerhus. Nu øjner jeg jo en forretning. Jeg har skåret noget merchandise. For lige produceret noget. Og så jeg har taget logoer med og alt muligt, og så ser vi, hvad han kan. Altså, vi kan jo så kollektivt godt lide at måle os med andre lande. Jeg synes, det er godt lige, man kan slå en streg tilbage til gode gamle Bane Danmark og DSB, ikke? Der har lovet måske at få kort rejsetiden tog fra København til Aalborg med 20 minutter inden dommedag. De her gutter her, de har lagt over 40.000 km togbane på hvad, 5-6 år? 5-6 år. Så fik de lige smidt 40.000 af de lange. Men det er også bare nemt at kunne bygge tog, når man ikke rigtig skal spørge folk om lov, om de gerne vil have et tog i baghaven eller måske ind igennem stuen. Gud så, men shit, det fungerer. Du kan ikke vurdere, om det fungerer alvorligt, før du har set salgsvognen. Ej, hvor godt. Det er ideelt at købe. Ej, hvor har de meget godt. Igen, 1000 point til Kina, 0 til DSB. Okay, det er simpelthen hønsefødder pose. Det kommer til at blive et rungende nej. Vi tager også det her. Hold da. Wow. Jeg siger dig, altså de havde alt. Nu skal du bare se.
Vi starter blødt. Jeg købte lige noget frugt. Så har jeg købt nogle kastanjer. Nå, tillykke. Den er blød, hva'? Jeg forstår slet ikke, hvordan den kan være sådan blød. Jo, og jeg smager faktisk godt. De har noget med deres konsistens, de skal arbejde med. Jeg gider ikke mere om det. Giv mig. Du har slet ikke smagt fiskene. Så er vi altså ved at være der. Hej, lille penge. Lille penge? Det hedder han i dødbringende våben 4. Penge. Jeg elsker dit referencer til kineser, det er det. Ja. Ni hao, ni hao, ni hao. Hallo. Wow. Nå, vi skal mødes med Jack. Gå ud fra, at du kan kende ham. Han er asiatisk udseende. Jeg elsker skiltet. Jeg har aldrig set, der har stået en mand med mit navn. Hello. Hi. Aspen. Hey, Aspen. Hello. Jack. You Jack? Yes. Nice to see you. Nice meeting you. You too. I'm Peter. Peter, nice meeting you. Hello. Actually, we brought you a gift from Denmark. Oh. Very special cookie. Thank you very much. Thank you. You're welcome. Xie xie. Vi skal bare have noget Her går det godt merchandise. Jeg er lige glad om det. Ej, du kunne få køletaske også med Her går det godt. Nu lader du dig forføre af varmen. Jamen, det er det Hawaii-skjort-syndromet. Expert Esben. Den farligste Esben endnu. Har man ikke set før? Nej, har man ikke set før. Kommer fandme ikke til at se igen. Vi går i et Angros indkøbscenter med skrammel for hele verden. Vi er på etage 1 af en 5-6 stykker, og det er cirka på størrelse med hvad? Aarhus Centrum. Jamen, det er simpelthen her, man tager ud, hvis man har sådan en lille souvenirbiks i en eller anden dum by, og tænker, jeg skal have noget skrammel i den souvenirbiks. Så er det her, man køber det. Danskere, de er jo nære i 11 måneder om året, og så lige op til jul, så kompenserer de. Og ikke ved at købe en enkelt lækker, dyr ting, men ved at købe en masse skrammel, som de nok havde i forvejen, hvis de kiggede efter på loftet. Og det skal vi profitere på. Vi tapper ind på den over og pumper den, hvis det er solid. Nu er der ikke mere licens til os. It's beginning to look a lot like Christmas. Oh, you've been waiting to say that. Den har jeg holdt i lommen lige siden vi kom. Men nu er vi også gået i 45 minutter gennem en masse skrammel. Det tror jeg, det er en kat. Den vil jeg også gerne købe. Kan vi ikke bare købe 10.000 af den her? Den har aldrig set i Danmark. Would you like a no price for that cat? Yeah, Esben would really like to. Okay, I would like a price expert for the Esben cat. Is the guy with the money. Og hvorfor dit? Esben, du skal ikke se før. Nej, hvis den er billig. Hvis, kom. Ja, ind og forhandle. Ja. This cat, right? Yeah, so this cat. 6.8, so that's a Chinese yuan. Euros is 0.88. God pris. And, det er sygt god pris, Peter. Hvad koster den? Koster 6 kroner. So, minimum order quantity is only one carton. For 48. Test the code info in og køb. We'll take 48 of those. Yes. Yeah. Okay. Yeah. So you wait for 2 weeks. Yeah, perfect. Wow, vi har handlet. Så vi, og nu er vi i gang. Ja. Der er stadig plads. Vi har... Shit. Oi, oppa. Yes. Ni hao. We want to have like some sort of Christmas ornament. So this is our logo, the bird with the hat. So we want that bird on some sort of Christmas ornament. Okay. Can that be done? 他的问题是，比如说他有这样一个，数量多才可以做。What quantity would you like? What is the minimum? 30,000 pieces. Det er fint. 30,000. Det er fint. What's the price? 7.6. Det koster 10 kroner, så det vil sige, det koster 6. Ja. Det var godt nok komisk billigt, hva'? Ja, det er utroligt. Ja, det koster 7,5 kroner for 6. For 6? Okay, så tager vi bare 30,000. Det kan vi sammen. Yes. It will be yes. Grand yes. It will be a yes from here. Jack, when we came, we had nothing.
Now we have 48 Christmas cats and 30,000 Christmas balls with our logos on it. All in all, a good day. We got what we came for. Yes. Perfect. Thank you so much, my friend. It's my pleasure. Thanks for helping us. Yeah. Oh, it's my pleasure. You saved Christmas. Vi skal jo ikke lige snakke om det med de 30.000. Det er for meget. Det er altså, ikke for meget. Og jeg får sendt en mail til dem, vi korrigerer lige med et 0. Hvorfor? Nå, så vi skal have 300.000. Nej, altså 3.000 er bedre. Hvad skal, hvad skal den gøre? 100 for sådan en pakke? Minimum. Ja? 149. Så kan jeg faktisk også. Ja. Hold op, det var plastik amok. Vanvidsverden, vi lige var i sus i. Forestil dig Fields gange 5.000 og bare kun med skrammel. Det er virkelig sindssygt. Så har, og du kan kun få lov at købe 30.000 af hver ting. Ja, det giver ordet engro en helt ny betydning. Man skal nok ikke tage herud, hvis man i forvejen føler, at det forslår som skrædder af hemmelighed og prøver at gøre en forskel med global opvarmning og så videre derhjemme, fordi det kan godt virke lidt op og bakke efter at gå en tur derinde. Ja, men så er vi jo nogle helvedes hyklere, hvis man er rasende over det, fordi det er jo alt vores ravelse derhjemmefra, de laver her. Vi har bare sagt, gider ikke please at lave det lort herude, fordi vi kan ikke overskue at se på det. De laver det, vi køber det. Ja.